med i startkastet i den nye sæson Paradise. Hvordan føles det at være her med alle de her mennesker? Det er lidt sindssygt, det er lidt overvældende, synes jeg. Lidt sådan der mere sådan shine, end hvad jeg havde regnet med. Super dejligt at se, at min familie og mine rigtig gode venner, de står og tager imod mig, når jeg kommer gående med Anders. Det synes jeg er rigtig dejligt. Har man kunne forberede sig lidt på alt det her, der kommer til at ske? Nej, for jeg kan ikke huske en skid fra første aften, eller første dagen på hotellet, så når vi skal se det første afsnit, så er jeg fuldstændig spejlblank. Jeg er stiv fra morgen til aften, fordi at, vi har bare fået lov til at drikke champagne, og jeg kan ikke huske en skid, så jeg bliver lige så meget overrasket, som de gør, tror jeg. Er det noget med, at der er lidt sommerfugl i maven med en anden paradiso? Det er der. Ja. Kan du fortælle lidt mere om det? Jamen, Philip og jeg, vi er sammen. Er I kærester nu officielt? Ja, det er vi. Ej, tillykke. Tak. Det blev vi på valentinsdag. Det blev på valentinsdag. Ja. Hvordan fejrede I den? Jamen, det skete faktisk sådan, at jeg kom hjem til Philip, og så gav han mig bind om øjnene. Så førte han mig lidt vej ind til hans værelse. Jeg kunne ikke se en fucking skid, men så når jeg kommer derind, så tager han bindet af. Bindet. Ja. Og så er der sådan blade, han har plukket for blomster hver enkelt, en efter en, for at det ikke skulle gå i stykker. Sådan der er sådan et hjerte. Og så har han lagt sådan to puder, og der var blomster, der var levende lys over det hele. Ikke? Så skulle jeg så sætte mig på den ene pude, og han skulle sætte sig på den anden pude. Så står han, og så sidder han over for mig, så giver han mig et kærestebrev, eller et brev. Og jeg åbner det her brev, og der står sådan en lidt kærlighedserklæring, og så står der, vil du være min kæreste? Ja, nej, måske. Så skriver jeg, nej, det gør jeg ikke. Så skriver jeg, ja. Og så var vi jo kærester. Og så sagde jeg skulle åbne puden. Der var sådan en lynlås i. Og så åbnede jeg puden, og så var der biografbilletter til 50 Shades of Grey. Ej, var han romantisk? Ja, men jeg troede slet ikke, han kunne være så romantisk. Altså, det... Hvornår skete det mellem jer to? Altså, er det efter Mexico, eller hvad? Ikke lige efter Mexico. Det skete den 27. december. Okay, hvad skete der lige præcis på den dag? Det var min fødselsdag. Philip han farvede mig sammen med de andre, og det var bare der, jeg sådan tænkte, kæft, jeg savner dig, din dreng. Altså, han er bare... Tak, min kære. Så der faldt det samme. Det synes jeg, jeg har brug for. Nej. Jeg tager også den. Nej, så der faldt du for ham den dag. Undskyld, hvor faldt du for Philip på din fødselsdag? Jamen, det der er med Philip, det er, at i alt hans kåremåde, det der med, når han først har taget sig for, det er mig, han kan lide, så giver drengen vel make-up. Altså, det gør han virkelig ikke. Han får mig til at grine, og det hele tiden. Og det er også altså, nogle latterlige ting, men det gør han, og han er charmerende rigtig meget, altså fuldstændig, altså han er rigtig sød, altså han er bare, han er guld. Hvor dejligt at høre. Kan du have en god aften? Jo, tak lige.